6 minutters tillæg til det her opgør. Og det er paradekørsel af FC Nordsjælland. Fekir! Hvilket mål af Fekir! Hold da op! Der ligger linjerne og planlægger træning, men det er rent praktisk. Der er altså de to unge her, der kører showet på træningsbanen. Holder sig i baggrunden. Flemming Pedersen her får det frispark. Bisek, det er godt den bold. Bisek kommer godt op. Nygren, løbduel med Tingager. Hold på bænken. Rosonda, med et godt indgreb. Dorsjeles. Det kan være, vi kan få Mo i studiet bagefter, for lige at høre, hvad hans skøn er. Det prøver vi i hvert fald. Her kommer der så en mulighed. 6 minutter lagt til minimum. Så det er ikke overstået endnu på nogen som helst måde. Ja. Christian Hansen, er der ingen tvivl om, bringer sig selv i nogle situationer, hvor han bliver farlig. Jakob Sten til Fagir. Dorgeles, Fagir igen. Dorgeles, stor mulighed. Mads Dør kommer på tærs. Presse, udværket nedtagning, så skal der kvalitet. Hjold, de gælder ikke holdt fat i den. Dorgeles. Nu armer, så kommer Diomande med et superløb.